Hej venner. Jeg plejer normalt ikke at blande mig i nyhederne, men det er jeg simpelthen nødt til nu. For som I kan læse her, så er der simpelthen en 16-årig, som har fået en psykose af at ryge på en af de her såkaldte puffbars. Jeg synes for det første vil jeg sige, da jeg var 16 eller 13, da jeg begyndte at prøve de her ting af, der var der altså sådan en uskreven regel om, at hvis en pusher, han solgte noget til en under 18, så fik han alvorlige problemer. Det gjorde man simpelthen bare ikke. Så allerede bare der, at der findes nogle mennesker, som sælger de her ting til så unge mennesker, det burde der være en højere straf for, i min mening. Der burde være en lov, der hedder, at hvis du sælger til mindreårige, så er det endnu højere straf. Fordi det har så alvorlige konsekvenser. Og jeg ved, hvad jeg snakker om, fordi jeg har været i misbrug i over 15 år, og der er nærmest ikke det, jeg ikke har prøvet at indtage. Jeg har sågar selv prøvet på at tage mit eget liv, mens jeg var på stoffer. Det er så farligt, det her. Og det er virkelig vigtigt, at vi snakker om det, og at vi prøver på at hjælpe hinanden med at få det her væk fra gaden og komme ud af misbrug. Det er jo ikke nogen hemmelighed, at narkotika har eksisteret i flere tusind år. Men i min optik bliver det bare værre og værre og værre og værre. Og du ser nu en 16-årig her, eller 13-14-årig, som er afhængig af hash og piller og kokain og puffbars og you name it. Og jeg synes virkelig, det er trist, og vi er simpelthen nødt til at komme det her til værks på en eller anden måde. For det første, det er ikke sejt at ryge. Det er ikke sejt at tage stoffer. Du fucker hele dit liv op. Jeg har mistet min familie, jeg har mistet mine børn, jeg har mistet mine jobs, jeg har fået men af alle de år, jeg har levet med stoffer. Det er så farligt. Og jeg håber virkelig, at de unge mennesker derude vil lytte til sådan en som mig, eller de andre, som har lavet opslag omkring det her emne. Fordi jeg ved i hvert fald, hvad jeg snakker om. Og det har ødelagt mit liv at tage stoffer. Og jeg vil ønske, at jeg aldrig var startet. Så bare husk, at det er altså ikke sejt. Det er ikke sejt at ryge. Det er ikke sejt at tage narko. Det er sejt at have styr på dit liv. Og gå efter din drøm. Og passe på din familie. Og have en ren krop og en ren sjæl. Jeg kunne snakke så meget om det her. Og det er også derfor, at jeg blandt andet holder foredrag omkring sådan nogle ting her. Fordi det skal simpelthen stoppes. Det er ikke okay, at en 16-årig ender i sådan en situation. Det er så trist og så grotesk, og der burde virkelig være en høj straf for sådan noget. Det er pissefarligt. Ja, mine bønner, de går ud til den her mor og hendes søn. Jeg håber, at I alle sammen derude vil passe på hinanden og lytte til det, jeg siger. Peace.